dit møg der! Hvor er pengene, kammerat? Jeg ved det ikke! Jeg har sagt, at jeg ikke ved det! Jamen, så må vi jo få dig til at ytre noget andet, fordi det er jo det, vi er ude efter her i denne organisation. Nej. Nej. Nu må vi få dig til at sige noget andet. De der løgne, dem gider jeg ikke. Jeg har hørt for længe på dem. Jeg har sagt, jeg ikke ved. Der må være bedre undskyldninger. Fordi det er altså ikke det, jeg er ude efter, kammerat. Jeg leder jo efter konkrete oplysninger. 2 dage fra Stockholm. 2 dage fra Stockholm? Nordpå. Det kan jo ligge hvor som helst. Nordpå. Nordpå. En lille husbåd. Okay. Jeg skulle kun køre. Jeg har ikke noget med det at gøre. Er du nu helt sikker på det? Ja, jeg sværger! Vi fandt dig jo ellers i besiddelse af oplysninger, som vi kan bruge til noget. Hey, lille pjul og gøj. Jeg ved godt, du sagde, at du arbejdede der, jeg ikke skulle komme herned. Men altså, mor, jeg er lige ved i gang med at forhøre hende. Det kan jeg altså ikke. Jamen pjul og gøj, din skjorte, den kom tilbage fra vaskeriet. Og jeg har købt donuts til os. Donuts, den nede fra Grønbæren? Fra din yndlings, nede fra bageren, ja. Der var det lige smået glasur. Øj, det har jeg altså lyst til. Ja, værsgo. Men det må også lige vente lidt. Jeg går op og gør mig klar, så du får tusind tak. Ja, det skal jeg nok. Jeg elsker dig, du er cool og tak for det.